Hej alle sammen, og velkommen til Hugos helt nye gamerkanal. Woohoo! I dag der skal vi spille videre på vores Planet Coaster Park, hvor vi er i gang med at bygge Jesperhus feriepark. Og som I kan se, så går det rigtig godt herovre ved krokodilleraceren. Folk de vælter ind og er rigtig glade for blomsterpigerne, hvis jeg kan finde dem nogle steder. Altså, de skulle stå hernede ved indgangen, men det gør de ikke. Jeg kan se, at der er kommet en opdatering, så alle vores højtalere, vi spillede ind sidste gang, er her ikke længere. Så det kan godt være, at vi lige skal have gjort det, og der er også en scene, der er blevet forsvundet. Men ved I hvad, det gør ikke noget. Vi bygger bare lidt videre i dag på de forskellige ting. Det går rigtig godt herovre ved Bomber Boats, tror jeg. Ej, der er faktisk ikke nogen gæster herovre endnu. Er den ikke åben? Der er den i gang med at blive testet. Så åbner vi den bagefter. Okay, så vi er kommet en lille smule tilbage. Men det gør ikke noget. Vi bygger bare videre. Jeg synes bare, vi skal fortsætte. Vi skal have lavet ponyfortet. Og hvad var det, vi blev enige om? Det kunne være den her. Vi har den her noget. Og vi har den her. Det var den her, vi var i gang med. Den skal laves en kø til. Sådan at der kan komme lidt mere gang i den. Så vi skal lige have fundet kø. Ja. Place entrance. Så kommer man ind her. Og man kommer ud der. Super. Okay, og så gælder det bare at lave en flot kø. Sådan der. Se. Folk elsker at stå i kø. Det er altid sagt. Sådan der. Sådan. Så åbner vi den. Og så skal vi også have et udgang her. Sådan der. Sådan. Rigtig fint. Okay, så nu kommer vi til at ødelægge den der. Super, så er den også klar, ponyfortet. Så har vi Buffalo Bill. Det var herover. Den skal også have noget. Vi skal også få stien til at fortsætte. Den her vej. Det kan faktisk godt være en lidt længere sti. Sådan her. Så. Der. Ej, det er flot. Vi fortsætter bare den her vej. Bium. Sådan, og så skal vi have Hugo-scenen hernede. Hvad kan vi finde af gode ting? Jeg tænker, havde vi ikke nogen blueprint her, der var sjov? Ja, der er lidt cowboy-tema herovre faktisk ved Buffalo Bill. Det kan godt komme derover og stå. Det er også lidt cowboy-agtigt, det der. Så den der. Og den her. Det elsker folk. Og så skal vi også lige huske at åbne den her. Okay, det er bare en bygning. Det er first aid. Det betyder sådan første hjælpsted. Man skal også kunne købe burgers. Det er den der. Der. Den er god. Sådan. Så kan man spise burger her. Folk, kom nu herop. Vi skal også have nogle pirater her. Skynder vi lige at forlade. Ja, kom her. Med guns. Sådan der. Sådan. Det passer lige ind i cowboy-temaet. Og Rita havde vi også nogle af sidste gang. Sådan der. Og Hugo. Hvor er du henne? Ja, der er rigtig nogen. Det bliver den her.
Og så kan det her, det var Simon der. Ja, det er flot. Okay, så skal vi også... vi skal også have bygget bilerne. Og det kan vi jo gøre lige her, tænker jeg. Så hvis vi nu siger, at her er indgang. Ja. Det kører faktisk den anden vej, så vi husker, men det er lige meget. Det er godt. Så kører vi bare. Ja, så skal du dreje. Hvordan drejer man? Og så kan man lave en station. Så kan vi jo sige, at det her, det var jernhesten. Okay. Jeg er lige i gang med at lære, hvordan man bygger den her ordentligt. Okay, så kan man vippe den også der. Okay, det er ret smart. Hvad med at dreje den tilbage? Autocomplete. Sådan, det var nemt. Yes, så er den også ved at være klar. Og så kunne vi jo eventuelt done på de testen. Top speed, train speed, fuld skrue. Det er altid sagt. Og indgang kan være indgang. Jeg vil gerne give en indgang. Det virker ikke. Okay, det gør det. Okay, det skal være her. Det gør ikke noget. Og en udgang der. Sådan der. Og det bliver lidt strøm på. Det skal bare ned igen så. Og det er fordi vi har det der på. Ja, sådan der. Sådan. Folk elsker det der. Ja. Det kører jo rigtig fint. Okay, og så skal vi... Okay, den her var... Okay, nej, det kan du ikke. Den her. Og sådan der. Ja, tak. Sådan. Så er bilerne lavet. Så kan vi godt åbne den. Så er de også klar til at komme ud og køre i biler, alle gæsterne. Er der nogen, der går på den her nu? Okay, spændende. Virker ponyfortet? Start nu. Du må godt starte. Okay. Det gør det nu. Okay, nu starter du. Woohoo! Folk synes bare, det er mega sjovt at ride på ponyer. Ja, super. Nu kom den der lyd igen derovre. Hvem er det, der bruger herinde? Så vi skal også have sådan nogle blomster. Så det ser flot ud. Sådan der. Yeah! Super! Super, så skal vi også til et sted, hvor man kan grave guld. Fordi det er der jo også. Et sted, hvor man kan grave guld. Det kunne jo for eksempel være... den her. Det ligner meget godt. Og en udgang der. Sådan der. Nej. Ja, det kan godt komme igennem. Ja, og så skal vi også have udgang lavet. Sådan der.
Reserve shivering. Loop. Så, det er så bare min yndlingssang. Ej, nej. Folk er så glade. Jo. Det begynder at ligne Jesper Hus ret meget nu, hvis jeg selv skulle sige det. Der er jo også den der, hvor man kaptajn Køle ellers. Det er sådan en ret uhyggelig en. En uhyggelig en. Hvad kan vi bruge der? Det var den her, vi brugte sidste gang. Så må vi hellere bruge den igen. Der. Og så kunne man jo... Der. Der. Sådan der. Og sådan der. Så den lavet, og udgangen der. Ved I hvad, jeg tror, vi snart er ved at være der. Yeah! Sådan. Okay. Så kan vi fortsætte den her vej på. Fordi snart så kommer vi over til Piratkroen. Der var faktisk et vandfald lige her. Skulle vi bare lige have lavet et vandfald. Hvad har vi af gode vandfald? Her har vi en scene. Det kunne være Piratkroen. Det kunne være herovre. Så kommer man herind og spiser og ser shows. Ja, det er super. Og så har vi noget vandfaldagtigt noget her. Så laver bare mange i træk. Danmarks længste kunstige vandfald, mine damer og herrer. Og så Hugo-scenen, det vigtigste overhovedet. Her. Ligner lidt en Rammstein-koncert. Det gør ikke noget. Yeah! Sådan, rigtig fint. Det ser vildt ud. Der er en Pirate Stage mere. Den kan stå ved siden af. Så kan man bare gå derned og hygge sig. Skal vi også have en vej derned til. Sådan der. Så kan man sidde herude. Og sidde til shows. Ja, yeah. Sådan. Og så er Rita og Tiggersak og mig og Dellekaj, så laver vi shows der. Det bliver bare sjovt. Okay, og så kan man gå ind i Piratkroen, hvor man kan spise, og så kan man se piratshow. Der er en fejl der, var. Nå, men det gør ikke noget. Og så kan man se et skørt piratshow, hvor Marita også er med. Og hvor der er skørt pirater. Det bliver også sjovt. Og så er der 4. biograf. Vi skal lave 4. biograf. Skal vi bare sige, det er 2 af dem her. De lyder altså så godt. Ej, vi kunne også tage en anden en. Den der. Sådan. Så siger vi, at radiobilerne var 4. biografen. Der. Og der er også kommet nogle helt nye film i år. Og det er altså ret sjovt, fordi der kommer nogle sjove stemmer til os og sådan noget. Okay, og så åbner vi den. Ja, sådan. Super. Okay, så skal vi have lavet en masse dyr her. Okay. Hvad for noget kunne ligne nogle dyr mest? På den her. Vi prøver, det her det er en magisk hat. Så laver vi en, det her, det er suge. Og så kan vi jo sige, så kører den opad her. Ja. Ja, så den der. Og så kører den til siden. Den kører spiralt op. Sejt nok. Og så kører den. Så kører den lige ud lidt. Det gør den så ikke. Og så kører den nedad. Hvor den bare kørt. Wow!
Det ligner faktisk suge ret meget. Og så kunne vi køre den anden vej. Og så trykker vi autocomplete. Og det kan den ikke. Jo, nu kan den. Sådan! Og så siger vi start test. Kom så, kør! Okay. Nej, nu skal vi til at gøre det op over igen. Kom nu. Det går langsomt. Okay, sådan der. Ja. Sådan der. Og sådan. Ja, sådan der. Sådan. Så, det er connected. Og så skal vi også have den bare ud. Sådan der. Okay, og så er Sue snart færdig. Jeg tror måske, at vi skal lave noget om her. Lige meget. Jeg tror, det er fint. Sue ser sjov ud. Så der kan man se papegøjeshow. Og man kan gå rundt i Hugoland, der er derinde. Det er ret sjovt, også noget sandkasse, noget derinde, og sådan noget. Ja, så det tror jeg også bliver rigtig fint. Ja. Super. Godt. Godt. Så er den klar. Og se. Så skal der også være noget i køen her. En snelandskab. Det giver meget god mening. Ja. Sådan. Så kan de her vintertema der. Okay. Det går lidt langsomt den der, men det er fint nok. Så. Ved I hvad? Så tror jeg faktisk, at vi er ved at have klaret rollercoaster, og vi er ved at få gennemført den. Og den gider engang spille. Okay, men så, og så ses vi jo bare næste gang, hvor det er sådan, vi spiller et andet spil måske, eller det her igen. Skriv i kommentaren, hvad I kunne tænke jer at se. Husk at trykke på abonner på vores helt nye kanal. Og ellers så synes jeg bare, at I skal have en rigtig, rigtig dejlig dag alle sammen. Hej hej!